Tusind tak. Det er jo fantastisk at se så mange mennesker, der tropper op en højhellig mandag i oktober måned for at høre noget så kedeligt som kemi. Det er jo et stort privilegium at stå her som den første modtager af Ørsted-medaljen i guld i over 30 år. Og det har jo kun kunne lade sig gøre af en række forskellige årsager. Som formanden sagde her, så skyldes det, at der er en række folk, der er gået sammen og støttet det her. Det er Selskabet for Naturlærernes Udbredelse, det Kongelige Danske Videnskabernes Selskab. Det er Carlsbergs Mindelegat, og det er Ørsted Energiselskabet Ørsted. Jeg var den person, der forrige onsdag modtog den hæder af Hendes Majestæt Dronningen og modtog medaljen. Og jeg vil prøve at beskrive lidt af den verden, jeg begiver mig rundt i. Men jeg kan også godt fornemme, at når jeg står her, så hvis jeg trak et af mine kemiske foredrag op, så vil jeg måske løbe ind i, jeg vil sige, nogle udfordringer. Så derfor så starter vi et helt andet sted. Vi starter med et spejl. Der er nok rigtig mange af jer, eller nogle af jer, der har stået nede på toiletterne hernede og set jer selv i spejlet, inden I gik ind i salen her. Men der er nok ganske få af jer, der har tænkt, hvem er det forresten, jeg ser ind i spejlet? Er det mig selv, eller er det ikke mig selv? Og når jeg fortæller jer, at jeres spejlbillede er forskelligt fra jer selv, så er der måske nogen af jer, for med den verden begynder at krakelere, vi lever i. Hvorfor er det nu sådan? Jo, når vi står og ser os selv i spejlet, ja, vores højre hånd inde i spejlet, der bliver den til venstre hånd. Vores venstre øre bliver til højre øre. Så vi er forskellige fra vores spejlbillede, i hvert fald når vi ser på vores arme og øre osv. Men åbner vi op ind til kroppen, som jeg har gjort her, ja, så vores hjerte, det sidder jo i venstre side, men inde i spejlet, der sidder det i højre side. Så også indvendigt, her ser vi også mavesæk, og vi ser tarmene her, ja, de er også spejlvendte. Så jeg vil her tillade mig at sige til at starte med, I eksisterer kun i én spejlbilledeform, og det vil vi komme tilbage til lidt senere. Og grunden til det er sådan, det er, at molekyler, de kan også optræde som spejlbilleder hinanden, hvor vi her ser et kulstofatom bundet til fire forskellige grupper, som vi vil komme tilbage til om lidt, i spejlet. Og det, at molekyler kan optræde som spejlbilleder af hinanden, ja, går man tilstrækkeligt langt ud i rummet, går man så langt ud, at det lyssignal, vi har modtaget her på jorden, blev sendt før der overhovedet var tænkt på liv her på jorden, ja, så forekom disse spejlbilledede molekyler også rigtig langt ud i rummet. I sommeren 2016, der fandt amerikanske forskere ud af, at man kunne se et stof, der hed propylenoxid, hvor det signal, som forskerne kunne måle, ja, det var sendt, inden der var liv på jorden. Så allerede inden der var liv på jorden, ja, der var de her molekyler blevet skabt et eller andet sted ude i rummet, som kunne optræde som spejlbilleder hinanden. Men håb, hvad var det også lige, jeg sagde? Jeg sagde også lige, hjertet sidder til venstre. Der er måske en eller flere herinde, der tænker, ah, der er han ikke helt ret. For der er også folk, hvor hjertet sidder til højre. Begrebet hedder situs inversus. Den første, der interesserede sig for situs inversus, det var så Thomas Watson her. Han gjorde det, før han blev sir. Da han var nyuddannet læge, arbejdede i almen praksis, der skete der desværre det, at en af hans patienter, som han kendte vældig godt, døde. Han bestemte sig til at obducere patienten, og da han åbnede op til brystkassen, så han til sin store overraskelse, at hjertet sad i den forkerte side, i højre side. Nu kendte han patienten, og patienten var højrehåndet, ligesom 90% af os er her. Men det fulgte ham gennem hele sit liv, så Thomas Watson. Også i det, at han blev den engelske konges hoflæge, så han fulgte det, hvornår der var obduceringer, hvor der var en, der var spejlvendt indvendig, situs inversus. Så vi kan altså godt være spejlvendt indvendig, men ikke udvendig. Og nyere undersøgelser fra for eksempel Norge her fra 50'erne, ja, der undersøgte man i Norge cirka 1 million mennesker. Og der fandt man ud af, at 998.662, ja, der var de indre organer, hjerte og lever, eller, og de her ting, mavesæk, og, ja, de sad på den rigtige måde. Hvorimod, der var 122, hvor det var situs inversus, og forholdet, det var 1 til 10.000. Og det skal vi lige huske på, det her forhold, 1 til 10.000, lidt senere i aften. Men af de 122, der var de 9 venstrehåndede. Så det at være højre hånd, det har altså ikke noget at gøre med, at man måske er spejlvendt indvendigt. Den første, der rigtig begyndte at interessere sig for det, at ting kan optage som spejlbilleder hinanden, ja, det var den franske videnskabsmand, en af 1800-tallets
andre helt store videnskabsmænd selvfølgelig, ud over Ørsted, nemlig franskmanden Louis Pasteur. Da han var 26 år, der var han begyndt at interessere sig for vinsyrekrystaller. Vi kender godt alle sammen de her vinsyrekrystaller, som er dem, man kan se på bunden af sådan en rødvinsprop her. Mange tænker måske, det er altså træls, de er nede i en rødvin eller hvidvin. Men sådan kan jeg altså ikke tillade at tænke, kære venner, fordi er de der ikke, og havde Pasteur ikke gjort den opdagelse, han gjorde, som jeg vil komme tilbage til om lidt, så er rigtig mange af os ikke siddet her. Men det vi ser her til højre, ja, det er naturligt forekommet vinsyrekrystaller. På daværende tidspunkt, der var man begyndt at kunne lave kunstigt fremstillede vinsyre. Og det var det, Pasteur han interesserede sig for. Han begyndte at undersøge de her krystaller af det her kunstigt fremstillede vinsyre. Han lagde dem under et mikroskop, og til sin store overraskelse, der så han, at der var to former for krystaller. Den vi ser her, og den anden. Og disse to krystaller, de var spejlbilleder hinanden. Det han så gjorde, som var hans helt store opdagelse på det tidspunkt, det var, han tog spejlbilledeformen her, og den opløste han i en væske, og så lyste han igennem den her væske med en bestemt form for lys, og så så han, at den drejede det, man kalder planpolariseret lys, i den til venstre. Tog han den modsatte krystal her, ja, så, og gjorde nøjagtigt det samme, så drejede den også den her specielle form for lys derimod til højre. Så den her blanding af kunstigt fremstillede krystaller drejede altså det her bestemte lys til venstre og til højre. Men det viste sig, at det, der forekom i naturen, de her krystaller i bunden af rødvinsproppen, det drejer kun lyset den ene vej. Så naturen havde altså her en foretrukken drejning, og ikke nok med det, tog han den her blanding af de her spejlbilledede krystaller og gav dem til bakterier, så spiste bakterierne kun den ene spejlbilledede form, og det var derfor, han sagde, at livet har en foretrukken drejning. Der skulle gå cirka 50 år, fra Pasteur havde lavet den her banebrydende opdagelse, til man forstod, hvad det var, der skabte de her spejlbilledede krystaller. Og det fandt man ud af, da man fandt ud af, at kulstofatomet har den egenskab, at det kan have fire forskellige atomer eller grupper bundet omkring sig. Og så kan vi jo se, at her kan vi have den venstre spejlbilledede form, som vi ser her. Her har vi den højre spejlbilledede form. Så fra krystallerne kan vi så sige, at på det atomare niveau, molekylære niveau, ja, der kan tingene altså også optræde som spejlbilleder hinanden. Og disse spejlbilledede molekyler af hinanden her, ja, de kaldes kirale. Og ordet kiral, det kommer af det græske ord for hånd, fordi min venstre hånd, det er jo et spejlbillede af højre hånd. Det er det samme. Og så alligevel ikke, når vi lægger dem oven på hinanden, så kan vi se, at de er tredimensionelt forskellige. Og det har jeg vist her til højre, hvor jeg har taget igen sådan en kulstofatom, som vi ser her. Så kan vi se, at kulstof går i kulstof. A går i A, B går i B, men C og D er forskellige. Jeg har så prøvet at dreje rundt her, og vi kan se, at de her to molekyler, der er spejlbilleder hinanden, de er altså tredimensionelt forskellige. Og det er jo ikke kun vores hænder, der er spejlbilleder hinanden. Vores fødder er også spejlbilleder hinanden. Og som vi kan se her nederst, når hænder bliver lagt oven på hinanden, så er de så forskellige. Og nu er det så unikt, at de molekyler, som bygger os op, som for eksempel enzymer og receptorer, de er lavet af det, vi kalder aminosyre. Og aminosyre, de har et kulstof, hvor der kan sidde fire forskellige grupper, og de kan blive sat sammen i lange kæder, således at der opstår enzymer og receptorer. Og derved eksisterer de kun i en spejlbilledet form. Og uden at I måske tænker over det, så lad mig lige kom tilbage til de her receptorer. Det er altså sådan nogle fangerarme, der sidder for eksempel på overfladen af vores hud eller inde i kroppen. Og når jeg nu giver hånden til den unge mand, der sidder her, så giver han så min hånd. Men allerede inden vi har udvekslet håndtryk, der har molekyler på vores overflade kommunikeret med hinanden via receptorer. Og de her receptorer har kun én tredimensionel opbygning. Og hvorfor bliver det her vigtigt? Ja, det bliver også vigtigt, når vi ser på en af andre livets molekyler, nemlig RNA og DNA. Alle RNA og DNA drejer samme vej rundt, eller en vej rundt. Og det er jo opbygget af kulhydrater fra naturen, hvor der så sidder nogle andre molekyler på, men det er dem, der opbygger den her DNA-struktur, som vi ser en model af her. Så det er helt unikt, at naturens molekyler, dem der bygger alt os op, optræder kun i en spejlbilledet form. Og det bliver endnu mere unikt, når jeg nu kommer tilbage til de her receptorer, som jeg snakkede om før. Nemlig, at her har vi en receptor,
og tænk på den receptor her som en lås. Her kommer mit molekyle, som kan forefindes i en spejlbilledeform med vores kulstof, de fire forskellige grupper, og molekylet her, det passer som nøglen ind i en lås. Det var nøjagtigt det, jeg brugte før, da jeg hilste på min unge ven her på første række. Men tager jeg nu spejlbillede-receptorerne, eller tager jeg nu spejlbillede-molekylet her, og så prøver at komme det ned i den samme receptor, så kan vi se, at de her molekyler er spejlbilleder hinanden, men receptoren her er den samme som herover, så passer den ikke ned. Så vores krop er så visligt indrettet, at når de her spejlbillede-molekyler kommer, så passer de ind som nøglen i en lås. Og se på det her billede her. Her ser vi jo en mor, der dufter til sit nyfødte barn. Det, der sker her, allerede få timer efter barnet er født, når det nyfødte barn kommer op til moren, ja, så har barnet begyndt at genkende moren. Og det er ikke med øjnene, nej, det er med næsen, med dufte, med molekyler, som også her passer ind som nøglen i en lås. Fordi heroppe i næsen, der har vi et område, der hedder det olfaktoriske system, så stort her. Og det er der, morens molekyler bliver genkendt af barnet, fordi her har vi receptorerne, for eksempel den grønne receptor her. Her passer for eksempel et grønt molekyl ind. Der bliver sendt et signal op til duftkolben her, og så bliver der sendt et signal op til hjernen. Hov, det er min mor, der er ved mig nu. Så viseligt er vores krop indrettet. Men kig nu lige lidt mere på det næste her, fordi det er jo den måde, vi smager og dufter på. For eksempel går vi ud i naturen, så har vi her kommen, og her har vi mynteplanten. Kommemolekyl ser sådan her ud. Spejlbillemolekyl til komme, det er myntemolekyl. Så komme og mynte, den eneste forskel på molekylerne, det er, at de spejlbilder hinanden. Og de giver et forskelligt signal op i næsen. Kommereceptoren, eller kommemolekyl, passer ind i en receptor. Myntemolekyl passer ikke ind i samme receptor, men passer over i en anden receptor. Og igen her, naturen er så viseligt indrettet, molekylerne passer ind i forskellige receptorer. Men når vi så ser det her billede af den spanske maler Goya, en tegning han lavet omkring over 1800, på samme tid, da Ørsted var i Paris, han er fra 1802, Ørsted var i Paris både 1802 og 1803, så kig på det billede af den her mor her, der viser sit nyfødte barn frem. Goya var i den periode, i sin mere depressive periode, hvor han mere så de mørke sider af livet. Og han faldt over det her barn her, fordi der er noget unaturligt ved barnet. Barnet manglede arme og ben. Det var meget, meget unormalt på daværende tidspunkt. Cirka 1 ud af en million bliver født sådan her. Men i slutningen af 50'erne, der blev det meget mere normalt. På verdensplan var omkring 8.000 børn født med misdannelser. Og børnene blev ligefrem kaldt til døde børn. Thalidomidkatastrofen, som den omtales, med 8.000-10.000 fødte børn med manglende arme og ben, var en øjenåbner. Det var en øjenåbner for, hvor vigtigt det var at kontrollere f.eks. medicinalprodukter, inden de kom ud og blev brugt til patienter. Det var også en øjenåbner for det, at molekyler kan vekselvirke forskelligt ind i kroppen. Og hvad var det, der skete her? Ja, kemikerne på daværende tidspunkt, de var ikke så dygtige, som de er i dag. Så de lavede begge spejlbilledeformer af thalidomid. Den ene spejlbilledeform passede ned i den receptor, hvormed thalidomid blev introduceret på markedet, nemlig at hæmme kvalme og ubehag hos den gravide kvinde. Det er rigtig meget brugt til det, også i Danmark. Der er i dag 6 nulevende thalidomidbørn i Danmark. En af dem er Sten Jørgensen fra Sort Sol. Den anden spejlbilledeform, ja, den passede ned i en helt anden receptor. Den passede nemlig ned i ikke kun én, men flere receptorer, nemlig de receptorer, som sørger for, at arme og ben bliver udviklet. Thalidomidmolekylet ser vi her. Her ser vi det, man kan tillade sig at sige, den gode spejlbilledeform af thalidomid, den der havde den ønskede virkning, men det var 50% af det, den gravide kvinde spiste. De andre 50%, ja, den tog sådan her ud i spejlbilledeformen, og det viste sig, at spiste den gravide kvinde, den her blanding af spejlbilledemolekylerne, op til 35. dag, der var det ok.
Fra 35 til 37 dag, ja, da hvis kvinden spiste thalidomid, ja, så blev barnet død, fik det form af ører. Fra 39 til 41. dag, det form af arme og ben, og fra 43 til 48. dag, det form af fingre. Så det fortæller os, det er altså i de her dage, hvor de her arme, ben og ører bliver dannet. Men som jeg sagde før, det her var virkelig en øjenåbner, hvor vigtigt det er at kan styre kemiske reaktioner, den tredimensionelle opbygning af molekyler, og det er det, jeg laver. Hvordan kan man så tænke sig til at styre det? Ja, her har vi et fladt molekyle. Vi har tre af de atomer, grupper, der skal sidde på kulstof, og kommer den fjerde gruppe ind fra venstre, ja, så får vi dannet den venstre spejlbilledeform. Kommer den ind fra højre, får man dannet den højre. Og det var sådan, man lavede thalidomid. Det var sådan, Pasteur fik lavet sin blanding af vinsyre, og sådan, man har lavet molekyler i de sidste 150 år, indtil slutningen af 50-60'erne, hvor det skiftede. Og hvad er princippet så at kan styre kun at lave den ene? Ja, skærmer man den ene side af molekylet, ja, så kan vi se, så danner vi den højre spejlbilledeform. Men har vi nu skærmet her, og så det, og skærme her, ja, så kan den næste molekyle ikke komme ind her. Og det er det, vi laver, og dertil bruger vi katalyse. Det, at molekyler kan fremme kemiske reaktioner. Og katalyse, ja, det startede den dag, jeres fars sædcelle ramte jeres mors ægcelle. Der sidder på overfladen af sædcellen, der sidder enzymer, der åbner cellemembranen ind til ægget, og ægget bliver befrugtet. Og for det øjeblik starter enzymer, naturens katalysatorer. Og man kan måske lidt sagt fra en kemisk synsvinkel, at vi er i kemiens favn hele livet i de her enzymers verden, for det er dem, der katalyserer alle de fantastiske reaktioner, der foregår ind i alle levende, også os mennesker. Katalysators eller katalyses rolle kan ikke overvurderes. Se på igen moren og barnet her. 70% af de nitrogenatomer i mor og barnet, os alle der er her, de er lavet ved én eneste katalytisk proces, det der hedder Haber-Bosch-processen. 70%. Vi bruger 2-3% af al naturgas i verden til den proces, og 1-2% af verdens energiressourcer for at lave gødning, så vi kan føde verden. 70% af de materialer, vi omgiver os med, er lavet ved hjælp af katalyse, og ca. 20-25% af verdensøkonomien er direkte eller indirekte forbundet med katalyse. Så det er et vigtigt område at kan katalysere kemiske reaktioner. Og det kan man gøre på en række forskellige måder. Man kan f.eks. skærme siden her. Nu viser jeg det igen. Det andet molekyl kan komme ind fra højre, så sker der ikke noget. Skærmer vi siden, ja, så sker der ikke nogen kemisk reaktion. Og det er det, enzymerne gør. Og det er det, som man op igennem, baseret på thalidomid og andre opdagelser på det her tidspunkt, forsøgte at udvikle ved at bringe enzymernes kemi over til metalkomplekser. Her ser vi en Parkinson-patient. In addition, notice his reduced arm swelling. Notice how difficult he finds to turn when asked to do so by the examiner. Den patient her, han mangler et molekyl op i hjernen, der skal passe ind som nøglen i en lås. Og op igennem 70'erne, der var der enorm udvikling for at udvikle den kemi, der var nødvendigt. Men for at forstå det, bliver jeg lige nødt til at vise en slide. Har vi her et fladt molekyle her, så kan man reagere det med et hydrogenmolekyle. Hydrogen kan komme ind for oven, eller det kan komme ind for neden. Så får vi igen dannet 50% af hvert. Men det er jo det, vi skal forsøge at undgå. Vi skal kun få dannet den ene af de to spejlbilledede former. Og det lykkedes en amerikansk forskergruppe på Monsanto. De to molekyler her, som hvor vi har en alken, der sidder her, så bruger man metallet rhodium og hydrogen. Og rhodium i forbindelse med denne her ligand, som man kalder det. Jeg ved godt, jeg viser noget kemi her, men den har den egenskab, at fosfor her kan bindes til rhodium. Og så passer det som nøglen i en lås. Når det rhodiumkompleks kommer hen til
alkenen op til venstre, så griber det fat om det og sørger for, at hydrogen kun kommer ind fra jeres side. Så laver man lige putter lidt syre på. Og nu ser vi den samme patient halv time efter, han har spist det molekyl her. In the second clip, we're looking at the same patient about 30 minutes later after he's taken his L-dopa medication. There is a dramatic improvement in his gait, but if you look closely, it also demonstrates some mild dyskinesias of his head and neck, his head wobbles a little bit from side to side. Og der har kemikere altså været i stand til at lave det molekyl, der lige nøjagtigt skal ind i hjernen, således at en halv time efter, så går personen sådan her. Og op igennem 90'erne var vi interesseret i at lave katalyse ved hjælp af metaller. Omkring år 2000, der så vi muligheden i, at, fordi vi begyndte på det her tidspunkt at forstå så meget, hvad der er, der foregår inde i enzymernes verden. Det så vi sammen med en gruppe, der på daværende tidspunkt var på California Institute of Technology. En anden gruppe, der var på Scripps Research Institute, brugte det, der hedder katalytiske antistoffer. Og på overfladen af de her katalytiske antistoffer, herinde i midten, der sidder aminosyren prolin, som er en af de allersimpleste aminosyre. Og det ændrede en hel masse ting. Det ændrede for eksempel måden, man behandler det her på. Her ser vi en patient, der er kommet ind på Skejby sygehus med en blodprop i hjertet. Lige nøjagtigt der, så er der en blodprop. Så skal man have travlt. Og det første, der sker, det er at give patienten et stof, der hedder heparin. Så tager man en pumpe, som vi ser her, med et langt metalrør, og heroppe i enden, der sidder en ballon, som vi ser her, med en stent omkring. Man stopper den ind her, så op igennem hjertet og ned. Lægen er dygtig, så pumper de sig forsigtigt. Der, hvor blodproppen er, pumper man op, og så tager man luften ud igen, og så sidder stentet, og så ser patienten ud cirka 20 minutter efter, at han er skråstreget, at han eller hun, en handen af patienten, er kommet ind, så kan vi se, at blodet løber smukt og roligt igennem her. Men der er jo en grund til, at vedkommende har fået en blodprop. Så man skal jo have reduceret tykkelsen af blodet, blodfortyndende medicin. Der bruger man i Danmark et stof, der hedder Marvan. Det forekommer igen her som det, der hedder en blanding af to spejlbilledmolekyler. Og jeg vil godt vædde en god flaske Barolo på, der er mindst en eller to i det her lokale, der spiser Marvan. Og det at spise Marvan, når man skal have blodfortyndende medicin, det er ikke en simpel proces. Man skal undersøges rigtig mange gange for at monitorere mængden af Marvan i blodet, fordi den ene spejlbilledeform har en virkning, den anden spejlbilledeform har en anden virkning, men og begge to sørger for at sænke eller reducere af blodfortyndende. Og grunden til, at man er interesseret i at kunne styre dannelsen af den ene eller den anden, det afhænger om det er en stærk eller en svag patient. Og her ser vi ind i, skal vi sige, den del af kroppen, hvor der sker energiomsætning. Cytokrom P450, det er der sørger for at omsætte ilt. Og der viser det sig, at den ene spejlbilledeform af warfarin sætter sig her og blokerer for funktionen af det her enzym. Så det vil sige, kunne man lave Marvan, og så kunne lave den ene spejlbilledeform, den anden end den her, ja, så blokerer man ikke funktionen her. Her ser vi, hvordan Marvan sidder inde i midten af det her oxidationsenzym. Og det var en af de første ting, vi brugte, da vi begyndte at udvikle organokatalyse. Det var at bruge den her simple aminosyre prolin. Og så kunne man tage sådan to simple organiske molekyler og så danne en binding lige nøjagtigt mellem det kulstof her og det kulstof her. Og så bruger man prolin her, og så får man lavet kun den ene spejlbilledeform. Og det var et eksempel på, hvor vi udviklede kemien. Den gik over i kliniske undersøgelser og havde en positiv og gunstig effekt. Universitetet blev spurgt, om de var interesseret i at gå videre. Det ville universitetet godt, men havde ikke råd til det. Det kostede for Aarhus Universitet 10 millioner euro for at komme det næste skridt, for at man kunne få en bedre behandlingsform til f.eks. folk med risiko for blodpropper. Men det var det første eksempel, hvor vores kemi ligesom gik ud over det at være brugt i laboratoriet, til ligesom at gøre en forskel, når man skulle lave f.eks. medicinalprodukter. Nu tillader jeg mig her at vise, hvad jeg vil kalde en slide fra et af mine kemiske foredrag. Jeg gør det, fordi den kemi, der vises på en slide, det var den, der i løbet af en uge ændrede mit videnskabelige liv. Jeg beklager farverne, fordi vi kan ikke reducere lysstyrken mere på grund af optagelser her med kamera.
Men det, der sker her, det er, her tager vi en aldehyd. Det var en italiensk Ph.D.-studerende, der hed Mauro Marigo, sammen med to tyske postdoc, Tobias Wapnitz og Doris Fiedenbach. På det andet tidspunkt i begyndelsen af 00'erne, når vi skulle udvikle de her nye kemiske reaktioner ved hjælp af det, der hedder organokatalyse, ja, der var der simpelthen en kamp om at komme først. Og hver gang vi skulle udvikle en ny kemisk reaktion, så skulle vi udvikle en ny katalysator. Men de her tre, de bestemte sig til at sige, jamen, hvad er det, der sker, når man tager så det stof, der hedder en simpel aldehyd, reagerer den med et derivat af prolin, som vi så før, ja, så får man dannet et intermediat, som vi ser her, og så får vi aktiveret det kulstof, det vi har her, til at reagere ind på det, som der skulle stå elektrofil her. Man fik lavet kun den ene spejlbilledeform her, men lige så meget, som man stoppede ind af katalysatoren, lige så meget fik man ud. Så det var ikke det, der var en katalytisk proces. Men det de her tre gutter gjorde, eller to gutter og en pige gjorde, det var, at der sidder en alkohol her i katalysatoren. Den beskyttede man, og så var min lykke gjort. For en af de mest anvendelige katalysatorer til kemiske reaktioner i et meget stort og bredt felt. Kan købes kommercielt. Man kan købe den for eksempel ude i Kina, der koster et kilo $10,000, så de bliver brugt op i 2 ton skala af industrien, så vi vil komme frem til. Og så er der så nogen, der spørger, jamen hvad er det for nogle ting, du laver? Jeg laver molekylære legoklodser. Jeg udvikler de legoklodser, som ikke kun farmaindustrien, men også agroindustrien og andre, som skal lave molekyler, hvortil der skal bruges molekyler i kun én spejlbilledeform, som kan anvendes for eksempel til os mennesker. Så jeg laver legoklodser, som vi ser her. Men legoklodser er således, at man kan styre den tredimensionelle dannelse af de molekyler, der skal fremstilles. Og hvorfor er det her så vigtigt? Ja, det er vigtigt ud fra et helt andet perspektiv. Det er vigtigt ud fra det perspektiv, at skal man lave komplicerede molekyler, sådan nogen, som skal vi sige, har virkning for eksempel for os mennesker, ja, så tidligere så tog man 2 molekyler blandet sammen, fik et nyt molekyl, 2 molekyler blandet sammen, fik et nyt molekyl, og så skulle man blande rigtig mange ting sammen og rense op og isolere det og så videre, indtil man kunne få det her produkt her, som man var interesseret i. Men med den her form, som vi har været med til at udvikle organokatalyse, ja, der bringer man sådan set det hele sammen, og så får man, kan man tilsætte de her ting, uden at skal tænke på at lave al den her komplicerede kemi, som jeg skal til fra trin til trin til trin her. Og her er et eksempel, hvor man laver kemi i flertons skala, baseret på det her. Og nu går jeg lige igennem her, for jeg kan se, der er nogen, der har i hvert fald nogle af mine tidligere studerende, der sidder her i lokalet, som nu har job her ved forskellige industrier i København. Så til ære for jer andre, og måske også lidt dem, vil jeg gå igennem, hvordan industrien benytter det her ved at tage et simpelt stof, som 1-2 difluorbenzen, behandle det med en stærk base, og så en aldehyd, som vi ser her, og så danner man den kulstofbinding her, behandler det med en syre, og så får man det, der hedder en allylisk alkohol, og oxiderer man den, så får man det, der hedder en alfa-beta-umættet aldehyd. 2 ton skala, 20.000 liter foregår det her i. Så kommer man katalysatoren i her, sammen med lidt andet, og så kommer man nitrometan i, og så får man lavet kun den ene spejlbilledeform af lige nøjagtigt det kulstof, der sidder her. Og det er vigtigt hele vejen nedad her, for at kan lave det her, som man er et meget lovet middel til behandling af migræne. Det er baseret på kemi, udviklet for forskningsmidler, fra en række fonde i Danmark, statslige forskningsmidler, som har gjort det muligt at bringe grundforskning over at gøre forhåbentlig en forskel for mange patienter. Men en af fordelene ved det her, det er affaldsproblematikken, som jeg vil komme tilbage til om lidt. Fordi vi har været så privilegeret, at basal grundforskning har vi andre kunne bruge. Medicinale industrier, her 4 eksempler, til at lave det her molekyle her, som er molekyl til behandling af fugleinfluenza. Og lad mig lige knytte en kommentar til fugleinfluenza. Nogle af jer vil måske huske for nogle år siden, der var der vældig debat i medierne om, at man frygtede, at i Danmark ville komme en fugleinfluenza-epidemi, og Sundhedsstyrelsen kunne ikke garantere, at der var præparater nok til at behandle, hvis der brød en epidemi ud. Vi var nogen, der vidste,
at det kunne man nok heller ikke forvente at få, hvis der brød en epidemi ud. Og hvorfor lige det? Ja, dem, der har rettighederne ROS til at lave det her stof, som hedder Tamiflu, de starter med at lave Tamiflu i Basel, i Schweiz. Når de så laver det par kemiske trin, så er der noget kemi, man ikke må lave i Europa. Så bliver det hele flyttet til Indien og laver en kemisk reaktion der, bliver flyttet tilbage til Europa igen, laver en kemisk reaktion, så bliver det sejlet til USA for at lave yderligere en kemisk reaktion, sejlet tilbage til Europa igen. Og efter 8-9 måneder, så har man så Tamiflu. Fugleinfluenza er et enormt problem ude i Kina, og i Kina har man så fået mulighed for at bryde deres patenterne, Roches patenter, fordi det er et problem. Og så laver man nu Tamiflu her, den nederste del af molekylet, baseret på organokatalyse, den kemi, vi står for. Her er et eksempel, paroxetin til behandling af depression. Den øverste del af molekylet her er også lavet i udvikling, udviklet baseret på vores kemi. Her er et stof her til behandling af hepatitis C. Hele højre del af molekylet er lavet med organokatalyse. Og endelig det her mod forhøjet blodtryk, hvor den del af molekylet er lavet ved organokatalyse. Så det er et eksempel på basal grundforskning, der er bragt langt videre. Og for nogle måneder siden var vi så privilegeret, at den internationale organisation, paraplyorganisation for kemi, IUPAC, International Union of Pure and Applied Chemistry, kom frem med 10 kemiske opdagelser, som vil ændre verden, og deriblandt nummer 2, den del, vi står for her. Og det bringer mig videre til et helt andet aspekt af det her, fordi et er at lave de her komplicerede molekyler på en simpel måde, baseret på molekylære legoklodser. Men der er også et affaldsproblematik. Og den her kemi, vi står for, den betegnes som grøn og bæredygtig. Der er måske ikke så mange af jer, der tænker på, når I måske tanker benzin på vej hjem herfra, eller måske skal have en tablet af en eller anden årsag, at der opstår affald. Så hvis vi ser på benzin her, så produceres der i verden så meget her hver år. For hver tons, der produceres, der er cirka 100 kg affald. Det er ved benzin. Mængden af affald står, den er ikke regnet ud her. Hvis vi ser på lidt mere avancerede kemikalier, det kan være nogle af dem, I bruger hjemme i køkkenet til at for eksempel at afkalke jeres kaffemaskine med, så producerer man noget mindre, men affaldsmængden er større. Men går vi op til for eksempel medicin, så for eksempel en 10 mg pille, den kan sagtens, for at fremstille de 10 mg, man tager i en tablet, der kan sagtens være langt over et halvt gram affald. Og det skal man af med. Man kan ikke hælde det ud i naturen. Man brænder noget af det af. Det, man kan brænde af, og det, man ikke kan brænde af, det sejler man op i Oslofjorden til Langøya her, og hælder det ned i det her store krater her. Det er Nordeuropas kemikalieaffaldsdepot. Der er cirka stof, der er plads til cirka 10 år mere. Så skal man finde andet sted for at komme af med kemiaffald. Så en af de her fordele ved den kemi, vi forsøger at udvikle, det er, at man reducerer den her affaldsprofil væsentligt. Fordi når man brænder affald af, så udvikler man også CO2. Så det er virkelig meget mere komplekst, end som bare så. Nu har jeg brugt de første 35-40 minutter til at tale om kemi. Vi skal også tale om lidt andet. Fordi vi skal jo bevæge os nu her fra de asymmetriske molekyler, aminosyrene og receptorerne, sukkerstofferne og DNA, og så til os, det asymmetriske menneske, det vi kun eksisterer i en spejlbilledeform. Det gør vi jo. Fordi her har vi de indre organer. Vi er asymmetrisk indvendige. Og som jeg sagde før, ja, så kan vi have det normale med hjertet i venstre side, lever og mild, som vi ser her. Så har vi situs inversus. Men lige så snart vi bliver symmetriske indvendige, som vi ser her, hvor vi har det, der hedder venstresymmetri, det er der børn, der fødes med. De lever desværre ikke. Så når vi er symmetrisk indvendige, f.eks. med venstre isomeri, høj isomeri, eller den nederste del spejlvendt, ikke passer sammen med den øverste, ja, så lever man ikke. Vores krop er så viseligt indrettet indvendigt, at den skal være asymmetrisk. Ellers så kan vi ikke leve. Men det er jo lidt interessant, at vi skal være asymmetrisk indvendigt for at kan leve. Fordi vi bliver seksuelt tiltrukket af det symmetriske.
Her har vi det originale ansigt, men undersøgelser viser, at man bliver mere seksuelt tiltrukket, jo mere symmetrisk et ansigt er. Men troværdigheden falder, jo højere symmetri. Så ser man på for eksempel en svagt asymmetrisk ansigt, så er de mere troværdige end et symmetrisk ansigt. Det tænker man rigtig meget over, når man ansætter nyhedsoplæser. Og et eksempel, prøv at kigge på Nina Munk Perrin i DR, når hun læser op, eller hun er på skærmen. Hun har et svagt asymmetrisk ansigt. Og det er ikke kun os mennesker, der bliver tiltrukket seksuelt af det symmetriske. Dyrene gør også. Jo mere symmetrisk en blomst er, jo flere bier besøger den, jo mere symmetrisk den her flue er, jo flere gange parer den sig, og svalen, som vi ser her, jo længere halerne er, og jo mere symmetrisk den er, jo flere gange parer den sig. Så vi tiltrækkes altså med øjnene af det symmetriske, selvom vi er asymmetrisk indvendte, opbygget af asymmetriske molekyler. Og det bruger man, det her. Man bruger det, at da jeg her gav min ven før hånden, at vi udsender feromoner, som det hedder, molekyler fra overfladen, som påvirker den anden. Det bruger man for eksempel til plantedyrs beskyttelse. Seksuel tiltrækning, altså det her. I Japan, der er den her larve her, er meget træls for rigtig mange landmænd derovre. Der har man fundet ud af, at den her hundbille her udsender lige nøjagtigt det her stof, hvor det kulstof her skal have en bestemt spejlbilledform. Og kan man lave det stof, og det kan japanske kemikere, ja, så kan man bare sætte det ud på marken, og så bliver alle hannerne, for eksempel i hele Ørsted-park, eller hele Ørsted-området her og fældeparken, bliver tiltrukket. Så det er jo en meget mere lemfældig måde at lave plantebeskyttelsesmidler ved at fremstille kun den spejlbilledform, der har seksuel tiltrækning på det modsatte køn. Og nu viser jeg et billede af ryggen af en af mine amerikanske Ph.D.-studerende, Teresa, der for et par år siden kom til min gruppe fra et af de topuniversiteterne i Californien. Da det blev hen af sommer, så havde hun et lidt løs og siddende bluse på, og så var hele hans ryg tatoveret sådan her øverst op. Og jeg sagde, Teresa, what's going on here? Så siger hun, se nu lige på molekylet. Det til venstre, det er oxytocin. Oxytocin, det er kærlighedens molekyl. Det er det, som kvinder udsender kontraktion i livmoderen ved fødsel. Det fremmer nødløbsrefleksen ved det nyfødte barn. Hos mænd, moren udskiller oxytocin, der fremmer det faderfølelsen hos os. Og det bruges i dag til folk med sociale udfordringer, og det har sociale kompetencer. Det skaber længsel mellem elskende, det knytter stærkere bånd både til partner og seksuelt stimulerende. Så siger Teresa, hvorfor har du det molekyl på ryggen? Jo, siger hun så. Du ved jo godt, at da jeg lavede min Ph.D., da jeg var i arbejde i en gruppe, hvor vi forsøgte at lave den anden spejlbilledeform her. Vi forsøgte at ændre spejlbilledemolekyle eller center her til et andet, for at se, hvis man bare ændrede, her er der flere spejlbilledeformer her, men hvis man bare ændrede et af de her kulstofatomer, hvad indflydelse havde det så på den anden partner? Og det viser sig, ændrer man bare et af de her rigtig mange kulstofatomer, som kan optræde som spejlbilleder hinanden, så er effekten lige med nul. Så fint følende er vores krop over for de her spejlbilledemolekyler. Og jeg brugte jo før hænder som eksempel, fødder som eksempel, ting, der kan optræde som spejlbilleder hinanden. Så kan man stille sig selv det spørgsmål, jamen jeg sagde jo før, at vi er højrehåndet, eller de fleste er så højrehåndet. Har vi altid været højrehåndet? Det har vi. Går man tilbage til cirka for 500.000 år siden og kigger på de her huletegninger her, så kan vi se, at de er lavet på den måde. Den person, der har lavet det, har lagt sin venstre hånd op, og så har vedkommende tegnet med højre hånd. Så allerede på daværende tidspunkt, der var folk højre hånd. Og ikke nok med det. Det at være venstrehånden her, det har udviklet sig gennem tiderne. Fordi går vi til år 1900, så var cirka 3% af befolkningen var venstrehåndet, men går vi op igennem sidste århundrede, så kan vi se, at det udvikler sig til i 1980. Der er cirka 13% af mændene venstrehåndet, hvorimod der er færre kvinder. Men det her siger ikke, hvor mange der er højre eller venstrehåndet. Det her skyldes, at i den del af verden, vi lever i, der pressede man rigtig meget
folk, der var venstre hånd, til at være højre hånd. Men når vi så fik mulighed for det selv at vælge, ja, så bliver flere og flere af dem højre hånd. Men det at være højre hånd, venstre hånd, altså asymmetrisk, det varierer rundt over hele jordoverfladen. I England og Canada, der er 11,5%, de er venstre hånd. Men tager vi østover, så kan vi se, det falder. Indien 5,8, Japan 4, og det er de her afrikanske lande fra 5-8%. Og det at være venstrehåndet, det er genetisk betinget. Det er betinget af de her spejlbillede molekyler, vi har i kroppen, hvor kun den ene forekommer. Fordi hvis forældrene er venstrehåndet begge to, så er der 26,1% chance for at få venstrehåndet børn. Er det en venstre- og højrehåndet 15,5 og to højrehåndet 9,5. Og allerede inden vi bliver født, der er 90% af deres højre hånd, som vi ser her, af det her fantastiske billede af fosteret inde i, eller det ufødte barn inde i moderens mave. Der går mange myter om det at være venstre højre hånd, og lad os tage nogle myter om de venstre hånd, som har her. 13. august, det er de venstre håndes dage, myter. Venstre hånd dør yngre end højre hånd. Passer ikke. Venstre hånd er kloge end de højre hånd. Passer heller ikke. Venstrehåndet er mere kreativ end de højre hånd. Passer heller ikke. Og så, når man kommer med den sidste her, så er der nogen, der siger, ja, men prøv nu, hvis du nu tager to musikere som Paul McCartney og Jimi Hendrix. De er jo begge to venstrehåndet, ikke? Rigtigt. Paul McCartney er venstrehåndet. Jimi Hendrix var ikke. Grunden til, at han blev venstrehåndet, det var, at hans forbillede heroppe var venstrehåndet. Derfor lærte han at spille guitar, ligesom Paul McCartney. Alt andet gjorde han med højre. Jeg kan jo ikke undslå mig, at jeg har talt om det, at molekyler kan optræde som spejlbilleder hinanden i en række forskellige sammenhæng. Og nu vil jeg fortælle en historie, jeg fortalte lidt længere ind her for et par år siden på Panum Instituttet. Der blev inviteret af Panum Instituttet for en række læger at fortælle om molekyler, der kan optræde som spejlbilleder hinanden og en række andre ting. Og efter foredraget kom der en overlæge i psykiatri hen til mig, sagde, jeg bliver nødt til at snakke med dig. Du skal høre min historie om en af mine patienter. Lad os i dagens anledning kalde hende Susanne. Hun siger så følgende. Min patient Susanne, teenager, får kihoste. Kihoste tager normalt 3-4-5 dage, så er det over. Men for teenageren Susanne tog det et år. Og så siger hun så, efter hun har kommet så over sin kihoste, så var hendes hjerne blevet spejlvendt. Tænk, what? Ja, siger hun så. Hvis jeg, sagde overlægen, så hvis jeg beder Susanne om at gå hen for enden af gangen, hvor hun går både til venstre og højre, så siger jeg til Susanne, gå hen for enden af gangen og gå til venstre. Så går Susanne hen, men hun går ikke til venstre. Hun går til højre. Selvom hun har udtrykt, at jeg skal gå til venstre. Så siger hun også, demonstrerer et andet eksempel. Hvis jeg beder Susanne om at gå herfra til en anden ende lokale, så vil man jo gøre sådan her for at komme udenom bordet her. Nej. Susanne går lige ind i bordet. Sådan her. Selvom hun ved, eller hjernen burde fortælle hende, at hun skal gå til den rigtige side, så går hun til den forkerte side, fordi hjernen er spejlvendt. Hun siger, det er ikke nok med det. Når hun skulle skrive en alder af 14,9 år, ud af 50 år, der var de 50 spejlvendte. Når hun skulle skrive landskab, skrev hun baksnal. Når hun skulle skrive gennem, skrev hun mængden. Men det var ikke nok med det. Bogstaverne var også spejlvendt. D for B, D og G osv. Så vi ser her en række mulige spejlbilleder af bogstaver. Og så siger overlægen så, hvis vi sætter hende i intensiv psykiatrisk og psykologbehandling, så kan vi vende den spejlvendte hjerne om. What? Ja, sagde hun så. Her ser du et diktatforslag. Her er et diktatforslag. Det går over af sig selv. Det har overlægen skrevet. Se så, hvad hun har skrevet her den 29. år 2000. Det, og så går spejlvendt, V-O eller R-O-G, over af F-A-S-I, D i stedet for G, og så videre. Og det, der så sker, hvis man stopper den her intensive behandling her, så glider hun tilbage i den spejlvendte verden. Lidt interessant. Og der foregår altså noget med ting op i hjernen med de her spejlbilledmolekyler,
Fordi her er et andet eksempel her. Skizofreni. Skizofreni. Vi har 20 naturlige aminosyre, som kan optræde som spejlbilleder af hinanden. Det er kun det, der hedder L-formen, den ene spejlbilledeform, der forekommer. Op i hjernen, der er sat sådan 7 af de her aminosyre sammen. Og de er helt enormt vigtige i forbindelse med de processer, der foregår op i hjernen. Men 7 aminosyre er sat sammen, og en af dem er L-serin. Aminosyren serin. Men det hjernen gør, den vender den spejlbilledeformen af serin fra den ene til den anden. Og jo bedre hjernen er til at vende L-serin om til det, der hedder D-serin, jo større er chancen for, at vi ikke får skizofreni. Igen, molekylerne her skal passe ind som nøglen i en lås forskellige steder i hjernen. Og det er jo ikke kun os mennesker, der eksisterer i en spejlbilledeform. Aber er højrehåndet. Ikke så høj procent som os, ofte lavere. Hvaler, de kan ligge på overfladen og hamre deres ene forfinde ned. Det er altid den samme højre forfinde. Det er. Narhvaler, som vi ser her, det er altid den venstre, der vokser ud, og alle narhvaletænder drejer venstre om. Der er endnu ikke fundet nogen, der drejer højre om. Så er nogen, der siger, at hvis nu begge to vokser ud, her ser vi bitanden her, så må den anden, der dreje modsat. Nej, her har vi et sjældent eksemplar af narhval, hvor begge tænder er vokset ud. De drejer begge to venstre om. Der var for nogle år siden sådan en til salg på Brun Rasmussen. Jeg så kun, hvad den var vurderet til. Sådan et kranium, hvor begge er vokset ud. Vurderingen var 700-800.000 kroner. Elefanter kysser. Lige meget om det er indiske eller afrikanske elefanter, så drejer de altid snablen samme vej rundt, når elefanter kysser hinanden. Og når vi nu er i den verden, så lad os tage snegle. Ik? Snegle drejer alle sammen samme vej rundt. Her drejer højre om, som vi ser her. Og herinde drejer modsat rundt. Og her er forholdet 20.000 til 1. Hov, hvad var det lige, det var ved situs inversus? 10.000 til 1. Så det er lidt samme målstok her. Og jeg kan godt fortælle jer, den der er her, den føler sig enormt kedelig. Den er ikke rigtig glad, fordi for at snegle kan parre sig, så skal de dreje samme vej rundt, som vi ser her. Så kommer kønsorganerne til at ligge op af hinanden, hvorimod drejer de hver sin vej rundt. Ja, så kan de ikke parre sig. Det var et stort mysterium på en japansk ø, hvor der var rigtig mange af de her sneglehus, der drejede den forkerte vej rundt. Der var forholdet ikke 20.000 til 1, der var det 1.000 til 1 eller 500 til 1. Men så fandt man ud af, at hvem spiser sneglehus? Ja, på den ø, der er det slanger, der gør det. Og det viste sig, at slanger, de i den ene kæbe, havde flere tænder end den anden kæbe, som gjorde, at de spiste den naturligt forekommende, den der var flest af, men nu har den snart spist så mange, så der var ved at være konkurrence mellem de to spejlbilledeformer. Lad mig bringe det skidt videre. Vi lever i et højrehåndende samfund. Vi giver højre hånd, når vi hilser på hinanden. Alt, eller rigtig meget af det, vi omgiver os med, er baseret på det. I tænker måske ikke op, når I går op ad den her smukke trappe her, at man lægger højre hånd på gelænderen, man går op. Det er ikke derfor, at den drejer den vej rundt. Nej, det kommer tilbage til riddertiden, at de drejer højre om, som vi ser her. Og hvorfor det? Ja, det er jo fordi vedkommende, der skulle forsvare bygningen, kommer ned fra ovenaf og skal fægte. Og vedkommende, der skal angribe nedefra, har ikke det samme rum at fægte i. Og der er utallige eksempler af den slags i den verden, vi lever i. Skruer, højre, proptrækker. Og jeg har en søn, der er venstrehåndet. Ham har jeg købt i den her forretning her på nettet. Har jeg købt en venstrehåndsproptrækker, og det er altid en stor fornøjelse for ham at lægge den frem, når der kommer gæster, der skal åbne rødvin, for det kan man ikke. Biler er også indrettet, afhængig af, hvor man er hen i verden, højre eller venstre hånd. Og så kommer vi jo til det her spørgsmål her, som den lille pige her og dreng stiller sig hen i spejlet. Hvorfor kun mig? Hvorfor kun en spejlbilledeform? Hvad er det, der gør, at vi alle sammen eksisterer kun en spejlbilledeform? Ikke? Vi kan gå tilbage til den her opdagelse af propylenoxid. Langt, langt ud i rummet, hvor informationen kom ned til os, inden der var liv på jorden. Dem, der publicerede den artikel her i Nature eller Science for et par år siden, skrev,
opdagelsen af kiral propylenoxid i det interstellare rum kan åbne dørene for yderligere eksperimenter, hvor man forhåbentlig kan få eller får en forståelse for, hvorfor og hvor spejlbilledemolekyler er dannet, og hvorfor den ene spejlbilledeform er dannet i overskud. Og Pasteur brugte det meste af sit voksne liv til at filosofere over det samme her. Fordi han sagde, at livet har en foredrukken drejning, men han sagde også, jeg står ved mysteriernes grænser, livets oprindelse, og sløret som dækker bliver tyndere og tyndere. Livet, som det fremstår for os, er bestemt af universets asymmetri. Universet er asymmetrisk. For hvis alle de legemer, som solsystemet består af, og som bevæger sig individuelt, bliver anbragt foran et spejl, vil billedets spejl ikke dække virkeligheden. Så nu skal vi til at forsøge at forstå, hvorfor er det, vi kun eksisterer i en spejlbilledeform. Og lad os nu gå tilbage til midten af 50'erne til to fysikere, Yang og Li. De foreslog i 55, at når man gik ind i kernen og så på de partikler, der opbygger kernen, ja, så der, så var der også kun den ene spejlbilledeform i kernen. Det fik en af datidens allerstørste fysikere, Pauli, som var meget i København, med Niels Bohr, han sagde, jeg tror ikke, Gud er en svagt venstrehåndet. Men det lykkedes Wu her, allerede samme år som Pauli sagde det her, der lykkedes det hende at vise, at der er det her paritetsbrud i kernen. At der kun eksisterer en form for partikel, en spejlbilledeform, og det gjorde, at Yang og Li fik Nobelprisen. Så selv på det mindste partikelniveau, der er der også kun en af de to spejlbilledeformer, der findes. Og så kan man jo spørge sig selv, er det tilfældigt, at vi kun eksisterer i en spejlbilledeform? Fordi ser vi på dansen her af den første celle, ja, den kunne man måske overveje, at den tilfældigvis kun havde den ene spejlbilledeform af molekylet i sig. Der er også den mulighed, at den første celle, der blev dannet, havde overskud af den ene spejlbilledeform. Cellen har delt sig, og så er det her overskud af den ene spejlbilledeform blevet opkoncentreret. En anden mulighed kunne være, at der blev dannet to celler samtidig. En med overskud af den ene spejlbilledeform, den anden med overskud af den anden spejlbilledeform. De har konkurreret, og det var den ene af dem, der vandt. Men der er også den mulighed, at allerede da den første celle blev dannet her på jorden, der var der en, der havde taget beslutningen om, at der kun er den ene spejlbilledeform af de her molekyler her på jorden. Det vil sige, at der er et eller andet derude i rummet, måske har haft indflydelse på det. Og vender vi os ud mod galakser, en galakser, der er primært en vej rundt. Og samtidig får man besked ude fra rummet. Man får besked i form af meteoritter. Her er en af de allermest berømte, den her fra Australien, fra den 28. september 1969. Og der fandt man ved de første undersøgelser, at den her primært L-leucin, altså den naturlige forekommende spejlbilledeform af leucin i sig, og langt mindre af det leucin. De var lidt for optimistiske på det her tidspunkt. Nye undersøgelser, som man ser her, kan vi stadigvæk se, at der er forskellige former for aminosyre. Det er altid L-formen, der er størst koncentration, men ikke så højt, som vi så her. Så de sten, man finder ude i rummet, hvor der er organisk materiale i, de forekommer også primært kun den ene spejlbilledeform. Og vender vi os så mod universet, ja, så befinder vi os i dag helt herude. Går vi 13,8 milliarder år tilbage, så har vi Big Bang. Men jeg har jo sagt her, at vi får informationer herindfra, fra dels de her propylenoxid langt ude i rummet, meteoritter, at allerede på det her tidspunkt her, der var der kun den ene spejlbilledeform. Og så er der så nogen, der mener, at det her, det er det univers, vi lever i. Der er nogen, der mener, der findes et spejlbilledeunivers, som bevæger sig herover i den modsatte retning, hvor jeres spejlbilledeform har siddet og kigget på min spejlbilledeform, og alt er spejlvendt i forhold til den verden, vi lever i. Og det stemmer måske meget godt overens, hvis man skal have det der energibevarelse, men det er meget mere kompliceret end som så. Og så vil jeg give jer et sidste råd her, inden vi nu her lidt er færdige. Ja. Når I nu på vej hjem, måske støder ind i jeres spejlbilledeform herude, lidt mørkt udenfor, så vil jeg give jer det råd, lad være med at hilse på vedkommende. Fordi går I hen og hilser på jeres spejlbilledeform, så vil I bare til at blive til et fantastisk lyskvant. Tak for opmærksomheden.